På Thisted Gymnasium er der kommet strejkefeber i eleverne. Jeg hedder Victor. Det er Benjamin. Ja, vi går på Thisted Gymnasium, og vi fucking hader at gå på gymnasiet, ja. Men altså, vi mener, det er meget vigtigt at strække, inden man går i seng, fordi det er sådan, man får fucking ondt i ryggen, og man får det fucking dårligt, hvis man ikke får strækket ud, og sådan, når det går dårligt i ryg. Jeg strækkede for røv meget, da der var. Det var modul, der strækkede vildt meget, og det synes jeg gerne, vi alle skal være og gøre. Hvad synes I om strækningen, der er foregået på skolen? Det er meget vigtigt. Ja, det er fordi, det er folks fremtid, det handler om. Synes I, folk skal strække mere ud? Som generelt? Ja, altså til ryggen, benene, armene og det hele. Ja da, det lyder som en god idé. Er det en god idé, ikke? Ja. Ja, altså hvis du spørger mig, så synes jeg faktisk, at skolen den kun burde være sådan 1 minut lang, eller sådan mindre end 60 sekunder-agtig. Sådan ingen skole overhovedet, altså bare 1 minut, og så ingen lektier og opgaver heller ikke. Og alle bøgerne og sådan, de burde bare være lavet af chokolade og sådan noget, og der burde være vingummi bamser i vandautomaten og sådan noget. Vi kommer fra skoleforbundet. Vi kan vide, hvad synes I om strækningen? Vildt godt. Det var en god idé. Ja. Kunne I godt tænke jer at strække lidt mere i jeres hverdag? Ja, for et godt formål. Ja, okay. Ja, okay. Ja. Hvad lavede I, da I strækkede her på gymnasiet? Sad nede i TV-salen. Ja, så Alle bøgerne burde bare have porno i, og så må de lære fedt, så sejt og voksenagtigt. Det er sådan noget, jeg hellere vil have, faktisk. Hvad synes I om den strækning, vi lavede? Jeg synes, det var vildt fedt. Vi tog hjem. Lærerne opfordrede stærkt til, vi gjorde det jo. Ja. Ja, jeg synes, det var mere god idé. Ja, på skolen, det er sådan på skolen, vi er bare fucking ligeglade, så vi giver aldrig en fuck. Så hvilke dele af din krop strækkede du så mest, da det var? Jeg tror min ben, der gik ud til bilen. Hvilke lemme af bilen? De sidder sådan under anklen. Ja, der er bilen, ja. Ja. Okay. Ja. Så jeg har aldrig rigtig prøvet at strække den. Hvordan gør jeg det? Det er sådan, du skal sådan... Jeg kan ikke vise det, det vil være upassende. Jo, det må du gerne. Okay, jo. Du skal twist anklen sådan her, og så skal du sådan have den rundt på en måde, men det er lidt svært for folk, der ikke har prøvet det før. Okay, så det så du gjort hele dagen? Ja, i bilen, mens jeg kørte også. Okay, det er også en god idé, til så får du også strækket lidt. Men ja, det var godt. Tak for svarene. Vi har sådan et lille projekt, vi er i gang i, hvor vi skider i pissoiret og så pisser op ad murene. Og det er ligesom bare for at demonstrere til skolen, at vi er fucking ligeglade, og vi bare ikke laver vores ting og sådan noget. Så det er sådan, det er, ikke? Altså mig og Benjamin, vi plejer faktisk bare at stå og spytte helt meget på skolen. Vi spiller fucking meget. Ja, vi spytter fucking meget. Vi plejer at spytte ud over her, overalt. Det gør vi ikke noget. Nej, det er fordi, vi har virkelig sådan tør mund, så vi spytter ikke i dag, men man spytter fucking meget. Har du lige 2 minutter til os? Okay. Da du strækkede, hvad lavede du så? Jeg var derhjemme og hyggede mig. Hvorfor var du ikke ude at demonstrere? Fordi at var det ikke kun i København, men demonstrerede. Ja, mig og Benjamin, når lærerne ved skole, sådan, vi laver ikke vores lektier, vi laver ikke vores opgaver og sådan noget. Vi er fucking ligeglade. Vi spiser ikke vores broccoli, og vi er fucking ligeglade og sådan noget. Kan du huske den app, vi har lavet? Det er en fucking fed app med sådan, hvor du sådan en ny app, hvor vi har lavet, hvor du tager billeder af den fucking klam lærer. Vi siger sådan, hey, kigger lige på din mobil, han er fucking klam, han er stodder. Ja, man kan sådan sende billeder ind af sin fucking totalt nederen lærer, som man har til Teams, en gammel nar for eksempel. Og så det fede ved det er så, at så kan du sende det ind, og så kan dine kammerater også sidde og sige, fuck, han er nederen, de kan lave kommentarer på den, og sådan like den og upvote. Nå, så drenge, hvad synes I om, vi har nogle spørgsmål til jer, ikke også? Ja. Godt. Hvad synes I om det strækning, der skete på skolen her for et par dage siden? Jamen, jeg synes, det var et godt formål. Ja, vi slap for matematik. Men, så hvorfor strækker I? Og så kan du selv på spillet, så der er bare billeder af den lortenederen lærer fra gymnasiet. Hvad fanden ham her i går? Ja. Det er så klam lærer. Det er fucking grim. Ja, fucking klam. Ja, han går på Fjerdslev Gymnasie. En dum lærer, matematiklærer, fucking nederen, grim, ulækker. Hvad er I tænkt at strække i dag? Det er sådan, den her. Ja, benet. Ja. Det er også benet, tror jeg. Ja, god idé. Synes I, at skolen skulle opfordre til mere strækkeri gennem dagene? Altså blandt andet efter idræt og efter hårde timer og sådan noget? Ja, klart. Ja, det synes jeg også. Det er sgu det som en god idé, drenge. Tak for svarene. Selvfølgelig. Held og lykke med strækning i aften. De strækker lige nu. Vi er lige fanget, vi er stræk lige nu op på scenen. Ja, vi står så lige uden for TV-salen her, og de står så ved at strække lige nu. Så vi skal lige ud og kigge en smule på det.
Tror du, vi har tid til at afbryde det, og så spørge nogle spørgsmål om angående, hvad de synes om strækningen? P3